Hej, jeg vil gerne vise, hvordan man laver en snoning over hovedet. Jeg har allerede 20 startet lidt og har lavet den ene snoning over hovedet her. Det er det, jeg starter med, inden jeg begynder. Det jeg deler det op i 2 lige store stykker. Og så har jeg så startet med den her side fra. Og så nu tager jeg den her. Det man starter med, det er at tage en tot øverst fra, et stykke hår, og så deler man det i 2. Så tager man den nede under, op over den anden. Så tager man den her tot, der er nede under, tager man noget mere hår og snor over den øverste. Noget hår nedefra og snor over. Noget hår nedefra og snor over. Og ja, det bliver jeg så bare ved med, indtil den kommer sådan cirka lige så langt ned som den anden. Og så jeg vælger at stoppe her. Tager jeg en hårnål og sætter i. Og så bliver den, nu er det gået lidt op her i siden bag, men ja. Nu er det så 2 snoninger i hver sin side. Og så laver man en knold. Jeg ved ikke lige, hvor flot den bliver, men så er der en lille knold. Ja. Og så kan man altid vælge, og nu viser jeg det bare lige, så kan man for eksempel sætte en hårnål i, hvis man ikke lige synes, at den er pæn. Men ja, det var 2 snoninger over hovedet. Tak fordi I så med.